timen, der fuld i kabinen. Fulgen berettet, smurt ind i rutinen. Helt tæt på hinanden, tanker flyveske. Når jeg kløjs i det jyske. De kælling kun iført hendes sokker. Min kælling kun iført sine sokker. Elevatoren helt op til toppen. Luftborgen eskapader tatoveret på kroppen. Jeg er livsnyder. Se hvordan min pikken skyder. Alle bor i vinregionen. 400 flasker midt i zonen. Vil du med ud og se min pik? Med ud og se min pik? Vil du med ud og se min pik? Vi kan finde en busk, gå på toilettet. Gå hen, hvor han der ikke kan holde øje med det. Med ud og se min pik? Med ud og se min pik? Med ud og se min pik? Min hjerne siger, hvis jeg gerne have en fast kæreste. Min mis siger, bitch, please, vi er med på den værst. Ups, min bikini lavede lige en Houdini, som mig og 2 lækre italiener lavede en panini. Camilla fik pik i en Hellerup Villa af en big dick gorilla, som vi kaldte Coxilla. Han sov som en sten, da hun lukkede mig ind. Vi ribbede lamper, stol, bære og Coxilla har forsikring, så tør din nøgen tudprins. Du betaler, når jeg giver Donny strikke penge udenlands. Jeg drøber, når han råber og stønner, når han er hissig. Hårde hænder på mig gør mig freaky. Men hvad nu hvis min soulmate er en pige, så har man bare rendt rundt og suttet så meget pik helt uden grund. Han spurgte om det gjorde ondt. Jeg sagde hvad? Han sagde, da du faldt ned fra himlen, så jeg flækkede ham en flad. Og nu kæft, lad mig se din pik. Vi er på. Så er vi på. Og vi er så heldige, at det er Pede B. også. Velkommen til, Pede. Tusind tak. Jeg skal lige vide, hvor meget skal jeg tage den her mikrofon op? Hvad skal jeg gøre? Jeg sætter den her op. Vi ser, hvordan det lyder. Jeg synes, jeg kan se, at der sker et eller andet i hvert fald. Yeah. Jeg kan også bare holde den. Skal jeg gøre det? det gør du, som du siger. Genialt, mand. Yeah. Men Pede? Ja. Sidst vi sås, ja, der var det jo til noget helt andet end bare musik. Det var ved en helt almindelig mandag aften, hvor jeg havde hyret dig til det sidste udendørsbanko nede på Nemo. Hvordan var det for dig at deltage i det? Jamen prøv at høre. Jeg tror på, at hvis man skal blive ved med at udvikle sig som et kreativt menneske, så skal man en gang imellem kaste sig selv ud på dybt vand, hvor man slet ikke ved, hvad fanden det er, man laver. Og det der, det var min debutant som banko-oplæser. Eller bingo eller banko-oplæser, hvad hedder banko, det? Ja. Banko-oplæser, okay, ja. Så jeg synes, I var rigtig søde ved mig. Fordi mig og min gode ven Johan Breinballe, som var inde og være oplæser og sige fjollede ting om alle de numre, vi trak. Og nogle gange fik jeg at vide, at vi sagde for mange fjollede ting, og bare skulle komme videre med at ryste posen og sådan noget. I var søde ved os, og vi blev behandlet godt. Men det var min jomfrurejse i det lort, det må jeg skulle sige. Det er jeg glad for at høre, men der er mange, der har prøvet det samme som dig. Vi har både haft Suspekt og Liga og en masse mærkelige Jamen, det er en fornem klub at blive inviteret ind i. Det er en skøn klub at blive inviteret med ind i, og vi er rigtig bæret over, at du gad deltage den aften. Selvfølgelig. En helt almindelig mandag aften. Og det, jeg bemærkede den aften, da du sluttede af, der kom det ligesom bag på mig, der fik jeg selv sådan et kick af surprise, da du bare fyrede det fedeste rap af. Og mange on tak. and off, der ligger det tit op på Facebook, for ligesom også fortælle folk, at Pede B, han kan noget andet end bare... Nå, sej. Jamen, det var jo virkelig det der med at gå fra at sidde og læse tal op, som man trækker op af en hat, skulle jeg lige til at sige, men en pose, til at du lige pludselig siger, at du skal også rappe noget. Og så er jeg sådan, nå okay, jamen så må vi jo gøre det. Og så ja, det var dejligt. og jeg lige prøve at finde mig noget. Ja, det var en fantastisk aften, og jeg tror, folk sent glemmer det. Der er stadig nogen, der taler om det den dag i dag, og det er jo kun dejligt. Ricky? Der skal laves noget frem og tilbage, men vi havde jo lige også et andet spørgsmål på Nemoland, fordi vi er jo næsten stort set til alle koncerterne, også dem vi ikke kender navne på og kan lide, og vi har jo sat dig i vores top 5 liste for i år. Nej, er det rigtigt? Vi behøver ikke sige, hvilken plads du er på, men Nej. du er i top 5 listen over de koncerter, der var i år. Nemo havde også det er stolt af. måske lige fat i den gode ende af skalaen, der var i hvert fald noget for enhver smag.
skulle jeg hilse at sige. Og 100%. der Jeg vil også sige, noget, man blev mere forbavset over end andet. jeg vil også sige, det var vores sommerhøjdepunkt, synes jeg. Ja, Det var lige Nemoland-koncerten, præcis, fordi ja. vi var ude at spille på Smukfest og Folkely og alle mulige andre ting og sådan noget. Men jeg synes, Nemoland, det var den fedeste aften. Det er dejligt. Det synes jeg helt klart. Dejligt. Der var også grineren lige pludselig et kig, så man kan ikke se dig, hvor fuck er du henne? Så crowdsurfer du bare. Hen Jamen, til lydbordet. Det skal man. Det er dejligt, mand. Ja, det er god stil. Men jeg tænker bare, at vi kan vente med nogle mere spørgsmål, og så kan I lige chille lidt, og folk er også velkommen til at skrive nogle spørgsmål ind på Mixcloud. Hvis de har et spørgsmål til PDB, så skriv endelig på vores Mixcloud. Vi kan se, der er en del med derude, så skriv endelig, hvis I har et spørgsmål til PDB, og så vil vi lige lave noget larm og noget god musik og noget freestyle. Since they wanna know, since they wanna know, I said since they wanna know, here's the formula on O, now let's go. Since they wanna know, since they wanna know, second round's on me. Obi Trice, Emil hit him. Let's go! Oh, Trice, the giant standing a 5'8" stature. Back with a second album supplying your fear factor. But Joe ain't the host, my nigga. You have access to the most noted flow on Shady's faction. I ain't being cocky, if so, accept my apology. Except, know I process my thoughts logically. First week sales tops to toe from Tsunami. But haters like to yell, it's the white boy behind me. But you couldn't inhale a flow that's more grimy. It would still prevail if another label signed me. Obi so timely, must Obi remind him. The first nigga to shine solo from the place you find him. Native Detroit, a ghetto reporter. Hit you with some heavy metal for supporting with your quarters. A little something different from the homie from Michigan. Basically, Obi's ripping on any instrument he's given. Come on. Since they wanna know. Since they wanna know. Since they wanna know. Since they wanna know. Four niggas in the whip. All four say they ain't fucking with Trice shit. Somebody's lying. I'm undenying. Denying me means that the driver got influence over you on certain things. Be distinguished. Just cause you ain't feeling his favorite MC don't mean you speak no English. Hop out the car, catch the bus. At least you be established as the man that you are. I hate to take it so far and so tedious, but niggas bleed like bitches. I'm truly believing this. Once a month, they wake up with a OB tampon inserted in their nuts. Give them the flux, cause my bucks is up. And no, this ain't eBay, so please be easy. Gotta be delusional to think Obi is losing, yo. Let them get a whip with some shit, they quick to abuse it, though. Since they wanna know. Since they wanna know. Since they wanna know. Since they wanna know. Pete Widow selling when I hit him with Van Helen. But it's just the man from the ghetto rebelling. Rebel without a cause. I'm in them Superman drawers, running around in shack mama had us living. Now your man's living an inch from truly killing him. All due to ambition, a gift given from the man who invented him. When the system screws just like Lil Tim and them. But bless the child who maneuvers the census then. Spitting venom had them same dudes interested in him. My vision's unlimited, music's my outlet. I rock an outfit for all the foul shit I witnessed. Make it my business to get a listener, one clear description. If you're hearing them, you will catch what I'm pitching. Guarantee it serve your addiction. Come on. Since they wanna know. Since they wanna know. Since they wanna know. Since they wanna know. Oh yeah, we are
you're back her på 90,4 Christiania Radio, byens skæveste. Jeg synes ikke, jeg kan se, at der er nogen, der har skrevet nogle spørgsmål. Men God gamle Obi Trice. Jeg har i hvert fald et spørgsmål, fordi at du skal spille i aften, har jeg hørt. Ja, det er rigtigt. Det skal være opvarmning Ja, det skal jeg sgu. for Nas. Nars. Nas? Ja, lige præcis. Nogen kalder ham Nas, jeg kalder ham Nas. Men anyway, det er sgu da stort. Det er dejligt. Det er super fedt. Det er virkelig sådan, du ved, igennem årene, der er min top 5 over yndlingsrapper skiftet en hel masse gange. Ja, Men jeg tror, Nas kontinuerligt hele tiden har været i top 5. Ikke? Så Ja. det er ligesom sådan en af de rigtig store i min verden, og i Der er forhold vi til den helt form for enige. hiphop, jeg laver. Ikke? Så, Ja. så det er en ære at få lov til at åbne ballet for Jamen, ham. det var vil jeg også sige. det, jeg tænkte, da jeg ligesom opdagede det. Rikke, han siger, Gud, jeg har bare glemt at fortælle det, farmor. Og ja, sådan er det. Det bliver Men, fedt. Og jeg vil sige, det bliver i aften fedt. der fejrer han jo 30 års jubilæet for hans sådan ret ikoniske debutplade. Og jeg var ligesom ikke gammel nok, da den kom ud til at tjekke op for den. Så jeg var meget mere, da jeg var 17 år, der kom den åndelige efterfølger til Illmatic ud, der hed Stillmatic i 2001, som var meget mere den, der hævde mig ind i Nas. Okay. Og fik mig hugt på hans tekster. Ikke? Så Ja. det er sådan den plade, jeg har hørt allermest, men så må jeg sige, at Illmatic ligger på en skarp andenplads. Og det er udelukkende på grund af, hvilket år jeg er født egentlig. Ja, Fordi jeg tror, det er hvis jeg havde været klar over det dengang, da Illmatic var kommet ud, så var det sikkert den, der havde præget mig mest. det ikke? er også et legendarisk album, hvis du spørger mig. Jeg tror, Fuldstændig. Men der er også mange gode numre på Stillmatic. Så hvis folk godt kan lide Illmatic, så vil jeg sige Stillmatic er også et fuldstændig fantastisk album. Lige præcis. Got Yourself a Gun, You're Ja. the Man, Second Childhood. Altså, der er så mange gode numre. Ja, præcis. Jamen, det synes jeg er stort. Hvad siger du, Rick? Det må være fedt også at være fan, og så bare sådan få lov at opvarme for noget. Altså, Totalt fedt. kommer du til at møde ham, og I lige high five? Og... Det ved jeg jo faktisk ikke nej. endnu. Jeg håber da, at man lige kan trykke ham i hånden, ikke? Men jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved slet ikke, hvordan sådan noget fungerer på det sted. Det er jo i KB-hallen, og jeg har ikke optrådt i KB-hallen siden det blev genopbygget. Fordi det brændte jo i sin tid for små 10 år siden eller sådan noget. Og hvad var det, der skete sidst, du var i KB-hallen? Jamen, sidste gang jeg var i KB-hallen, det var en af de gange, jeg vandt Fight Night, ikke? Ja, det er jo, det skal man også lige sige. det er jo fedt nok. Du er champion. Jeg var ude og se udstillingen, Ja, og det var fedt at lige at se bæltet. Jeg har aldrig set det sådan live rigtigt. Hvor jeg kan huske, det altså var Spor Fanebo. 10-udstillingen. Ja, selvfølgelig. Ja, 40 års dansk hiphop-udstillingen. Det var fedt. Ja, det var super sjovt. Ja. Får du lige farver igen? Ja, men du havde et beat med? Selvfølgelig. Tænker Altså, jeg, jeg og- ved jo, I plejer at vil have og- en til at freestyle her om Ja, formiddagen, vi ikke? Så elsker det det. synes jeg da, vi skal gøre. Jeg elsker Altså. freestyle. Men så synes jeg, I skal have nogle rigtig groteske emner, som I aldrig nogensinde har bedt nogen om at rappe om før. Okay. Et eller andet rigtig mærkeligt. Groteske, mærkelige emner. Ja. Det skal jo ikke bare være Christiania Radio eller Det er sådan jo noget. Det har jeg jo rappet om det er jo, før. det er jo Halloween lige om lidt til, Ja. jeg synes... Gyserting, det griner. Jeg synes jo, Skidegod idé. det hører sig til. Det er lige op Ja. over. Men ja, der er vi så forskellige. Det er jo en amerikaniseret ting. Sort kat i en tynd. Er det ikke lidt mere faste lav? Det er lidt mere fastelavn. Jeg tror, det der med katten i en tynde, det er noget, vi holder i februar-marts måned. Noget i den stil. Men 31. oktober er jo også en legendarisk dato for undertegnet i det farmor. For hvad er det, der den dato? Hvad for en dato? 31. oktober. Hvad er det for en dato? Ja, det er Halloween night. Og hvad skete der 31. oktober 1987, spørger så, selvom du ikke lige var til stede? Ja, det er lang tid før min tid. Det ved jeg jo ikke. Der startede farmor på byens skæveste, Christiania Radio. Oh! Så det er også en legendarisk dato for farmor. Jeg siger det bare. Ikke? Ja. Man kunne godt mærke, at vi ikke vidste det. Hvad er den største forskel på radioen fra den gang til nu? Det synes jeg er interessant. Fordi jeg begyndte jo også at komme på Christiania i slut 90'erne. Og der synes jeg jo, der er stor forskel fra den gang til Førhen nu. lå vi jo noget et sted her, en anden end Christiania nede omkring ved Månefiskeren. Og I know, jeg var nede og gæste Stev og Jasons program i sin tid, da jeg var 14 år gammel, op og freestyle-rappe hos dem og pjek fra skolen en eller anden random torsdag. Det er meget sjovt, ja. Men forskellen dengang og til nu, den ene store forskel, det er hyggen. Der var meget mere hygge. Og På radioen? I gamle dage, vi havde sådan en gammel træstige, vi klatrede op af med
store grønne mælkekasser med vinylplader i, og det var et kaos. Så fik vi en trappe, en sådan slags vindeltrappe til sidst. Og jeg vil sige, det kan godt være, at der var helt tåget af hast engang i studiet, men det var meget mere hyggeligt. Det var der oppe hos Stæv og Jason i hvert fald. Der var en bedre stemning. Vi var, tror jeg, så forskellige, så vi bare kunne enes. Ikke fordi vi ikke kan enes i dag. Det synes jeg faktisk går meget godt. Her i det her år har det bragt i hvert fald 80-85% af radioens DJ stærkere sammen på en eller anden mærkelig måde. Det er nogle ting, du ikke behøver at rode ind i. Det er bare sådan en tyk mur, vi er på vej, vi skal igennem lige om lidt. Men det skal nok gå alt sammen. Men hyggen, den var klart bedre i 87. I 87, end den er i dag. Det vil jeg bare sige. Og hvor lang tid har studiet så ligget her? Lige nu er vi i samme bygning, som Loppen er i. Siden jeg mener 2005 eller 6 rykkede det her op. Okay. Og først lå jeg faktisk lige herinde. Der var rummet sådan lidt dumt-agtigt, så rykkede vi herind. Og dengang vi startede op, der var der et rum ved siden af, som i dag er Musikloppens kontor. Der var sådan en dame, der havde symaskiner og tøj, og hun syede derudad. Nu spørger jeg måske helt dumt, men jeg synes lige, det ringer en klokke i forhold til helt gamle dage på Christiania. Var det ikke heroppe, Christiania TV lå i sin tid? Christiania TV ligger next door her, i forbindelse også. Og det var meningen, da vi dengang rykkede herop, at det med medier, det skulle være mere samlet. Man talte også på et tidspunkt om, at Ugespejlet skulle herop, men det blev ved snakken, og ja, det er vi mangler noget den dag heroppe i dag. Nå. Og det er det, jeg kalder hyggen. Den er her, når vi er her. Men du vil jo have, at vi skulle rappe om noget helt andet end hyggen, nemlig og uhyggen. Og jeg vil have, at I skal rappe om noget helt andet, nemlig noget uhyggeligt, fordi at det er Halloween lige om lidt. Så giv mig nogle ord omkring Halloween. Så synes jeg da, at vi skal prøve at lave noget freestyle ud for det. Halloween, græsker, spøgelser, ånder, hekse. Selvfølgelig. Spindelvæv. Ja. Og der skal man lige huske, og det vil jeg godt lige give en opfordring til folk derude, dem der har rigtig travlt med at pynte op i jeres have og sådan noget, det der spindelvæv, det der mystiske, mærkelige, underlige spindelvæv, sætte op, det vil jeg godt fraråde jer at sætte op, fordi at fuglene flyver ind i det, og de kan altså ikke komme ud af det igen. Jeg siger det bare. Det er lige en public service announcement. Det synes jeg, I skal stoppe med det der forfærdelige spindelvæv. Rix, hvor skal du hen? Nu går Rix, og nu skal der beat på, og ja, jeg ved ikke, hvad der sker. Det der med telefonen, så må jeg åbne op, og så må du fyre den af. Here we go. Side B. Okay. Mine damer og herrer, det er en pardans. I gamle dage havde vi kun hekse op til Sankt Hans, hvor vi gik til stålet. Du ved dengang vi udstillede hekse, når vi smed dem op på bålet. Jeg vil ikke lyve, vi synes det er upolitisk korrekt at sætte dem op i 2024. Sætter den op som en green, så i stedet vil vi sætte dem op til Halloween. I kan tro mig, når jeg spytter gloser i psykoser her i sidste weekend i oktober. Og lige om lidt er den 31. Jo, mine damer her, jeg tror lige, at jeg kan klare det, fordi Halloween starter på torsdag. Mine damer her, der er en lille årsag til vi fejrer det. Og lad mig fortælle, sådan så at folk derude ikke skulle glemme, det er en amerikansk helligdag, som vi puttede ind i vores system, lidt ligesom en MP3. Det skal jeg forklare dig. Det er den tid, hvor vi skærer løs i de der græskar, sådan så de bliver uhyggelige, sådan så der kommer et ansigt frem, som er tydelige. Trykker play og laver et smiley face. Hooray! På nogle grøntsager. Det bliver nogle skønne dager. Vi fejrer det hele, skulle jeg mene. Mine damer og herrer, jeg står snart på den scene i aften i KB-hallen, hvor det ikke er ligesom i gamle dage, hvor vi gik derop for at rappe og slå på hinanden. Nej, jeg vil i stedet opvarme for nar, så den plan fylder mig med lidt glæde. Men det skal jeg ikke rap om. Lige
nu der skal jeg rap om en helligdag, der ikke var i min barndom. Nej, den er nemlig kommet lidt senere. Også i andre 80'er børn forstår, hvad jeg mener. Yeah, den gør en masse gavn. I gamle dage klædte vi os ud til fastelavn. Hvor skal jeg begynde? Ja, hvor skal jeg begynde? Det var dengang, hvor vi slog en kat ud af en tønde. Vi gjorde det en hel dag og en nat. I helt gamle dage brugte man vist nok en levende kat. Men det stoppede vi med, heldigvis. For hvis man skulle smadre en kat som barn, ville det blive noget vemmelig fis. Ikke noget, som jeg har lyst til, vi skal gøre. For så tror jeg ikke, humøret det nogenlunde bliver større. Det tror jeg ikke, det lyder ikke som the shit. På torsdag, der skal vi ud og tække slik. Yeah, jeg rapper på et beat, men på torsdag, der skal jeg bare sige trick or treat. Og jeg vil også bare lige sige, udover at der på torsdag er Halloween, så spiller mine gode venner fra Frit Løb, også på Halmtorvet 9, hvor jeg kommer ind og gæster deres koncert. Så kig ind forbi. Frit Løb er nogle gode drenge, som udgiver musik via mit lille label, der hedder Sardina Musik. Og de har en ny single ude i dag, der hedder Flyver Væk. Flyver Væk. Skal vi lige høre den? Det kan være, vi skal spille den. Flyver Væk, siger du? Yeah. Med Frit Løb. Hvor længe har du haft det der pladselskab? Label? Jeg har haft mit lille mærkelige label siden 2022, tror jeg. Nej, vent, det er løgn. Siden 2021. Det første, jeg udgav, det var 2 projekter. Det var min ven Caps EP. Og så var det mit mærkelige projekt sammen med DJ Noise, der hedder Lydbror, hvor vi tog en masse sange fra den fantastiske sanger og producer, der hedder Lydmor, og remixede dem og lavede et smadret hiphop-projekt ud af det. Damn. Og udover det, så på mit lille label har jeg udgivet andre folk som 4 Pro, Flemming og altså Frit Løb, som vi skal høre nu på det track, der hedder Flyver Væk. Her kommer det. Er der plads i dit cockpit? Du sagde, jeg tror det går i kage. Flot snit, halv skade, du kunne splitte det hele. Men du stadig forgabt din fix idé. Kys frøen, send dem væk med en kvæk hilsen. Det er for let at være kæk for en lækker bisken. Jeg kender godt de billeder, jeg er med i dem. Er du sød lige at stop? Kan jeg ikke filme? Det kan ske jo. Fandt 5 fejl, sat sejl i mit ego. Fandt et spejl og en tus, skrev B på lige foran mig. Jeg kan se mit problem nu. Wow, gik til valg på, alt kan ske. Og du måtte helt selv vælge, så du valgte det helt. Ligesom kan man det, kaldt ud, da du kaldte på mit hoved på et fad. Armer og hals ud. Taler uden mod, lyver med respekt. Peger op mod Gud, men den skyder af defekt. Vi to, vi slår rod, fugle tager på træk. Ord har ingen vægt, jeg kan se de flyver væk. Flyver væk, flyver væk, flyver væk, flyver væk. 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 Hvordan gik vi fra gifte til giftig? Hvorfor stak du en plade? IFB, det var lige flit søde ord. Nu min bogstav store og mit hovedbyg bygsyg. Som om vi faldt for had. Du sagde I alt for lat, men jeg er alt for lavet. Glad ved dig, men du er ikke ved min side. Det er som om vi tager det vigtige for givet. Så jeg tager et stort skridt, for du er helt på månen. Du går i Prada, jeg går i spåner. Eller op i en spids, og det er derfor jeg står. Det er sand i sind, og det bliver bedre i morgen. Os to om en hals, det er som bling bling. Du er en klog mand, sagde engang ingenting. Stadig guld over sølv til enhver tid. Vi er vant ved at vende os til vanvid. Taler uden mod, lyver med respekt. Peger op mod Gud, men den skyder af defekt. Vi to, vi slår rod, fugle tager på træk. Ord har ingen vægt, jeg kan se de flyver væk. Flyver væk, flyver væk, flyver væk, flyver væk. Flyver væk, flyver væk, flyver væk. Flyver væk, flyver væk, flyver væk. Flyver væk, flyver væk, flyver væk.
Jo. Det var Frit Løb med Flyver Væk. Hvem har produceret det? Jamen, det har produceren i Frit Løb, der hedder Jonas. Okay, sej. De er ligesom 2 personer, ikke? Kilian, der står for al rap og vokal, og Jonas, der producerer det hele. Okay, sindssygt. Det lyder mega nice. Det er sjovt, du også sagde 4 Pro, fordi jeg var i Brasilien i et års tid her for ikke så længe. Eller, det var mere end et års tid siden, er det jo sagt. Men jeg fik en ven, der jeg viste ham noget dansk rap, og han var helt vild med dig og 4 Pro og sådan noget. Griner. Så hvis I nogensinde får nogle lyttertal eller sådan noget fra Brasilien, så er det sådan lige så han skal ud det. Hvor fedt, mand. 4 Pro, han er jo virkelig en af de helt gamle drenge. En fantastisk fyr, synes jeg. Ja, han er super dygtig. Ja, han har fandme hjulpet mig gennem mange ting i livet. Han er virkelig en god ven, det vil jeg skulle sige. Jeg har mødt ham til rigtig mange events, og han har altid været super flink. Jeg husker ham bestemt fra en Roskilde, hvor vi havde en god druktur sammen. Det kunne jeg godt forestille mig. Så det var rigtig griner. Lige for at snakke om det, så hvis du spiller i aften. Det kan du tro. Til Nars-koncerten. Bare lige et kort opvarmningssæt på 30 minutter, ikke? Men du har også et mega fed koncert, jeg glæder mig til. Ja, altså hvis man gerne vil opleve mig og alle drengene på Slapline. Nu er det lidt sådan den lille hyggeversion, vi har i aften, for ligesom at åbne ballet for Nars, ikke? Men hvis man gerne vil opleve hele holdet, og hvor det virkelig, virkelig bliver voldsomt, så spiller vi igen i Storvega den 25. januar, hvor vi har... Du ved, jeg har det sådan lidt... Jeg synes, de der store Københavner-shows, det er lidt svendeprøven for mig, ikke? Det er der, du skal sørge for virkelig at markere dig hver gang. Der skal det aldrig nogensinde bare være at gå ind og trykke på en knap i nakken og levere det samme show, som du plejer. Der skal du virkelig gøre noget ekstraordinært. Så vi har en hær af hemmelige gæster på scenen. Vi har alle mulige vilde ting, der sker. Og et generelt bare stort hold, der ligesom bakker os op hele vejen igennem det, ikke? Så jeg ser rigtig meget frem til det show. Altså, jeg har set en del af dine koncerter, og det bliver altid vildere og lidt vildere og lidt vildere. Griner. Og jeg tænker, hvordan kan du altså nu skal du ikke afsløre noget, det er klart. Men altså, er det dig, eller er det hele holdet, der kommer med idéer til sådan, nu gør vi sådan her? Det er meget sådan en samlet ting. Altså, okay. Jeg tror, jeg har måske lidt mere krudt i røven med at finde på nogle lidt mere groteske ting nogle gange. Men det er en samlet indsats, ikke? Og nogle fagfolk, der kan hjælpe os med at få tingene op at stå. Vi har den samme fyr til at lave visuals, og den samme fyr til at lave lys, og samme lydmand, og alle de her ting. Sådan, så vi ligesom kan gennem dem finde ud af, hvad der kan lade sig gøre, ikke? Men så ellers bare prøve at spænde buen lidt hårdere hver gang. Det er sgu sejt. Så 25. januar, hvis man har lyst til at komme ind og tjekke det ud. Køb jeres billetter. Jeg har lige købt billetter til mig og farmor. Hvor er du sød. Så det bliver sindssygt. Jeg glæder mig sygt meget. Og hvad hedder det? Nu spiller vi lige 4 Pro. Featuring Mr. Mo, Smiler til fjender. Klassiker. Det er en god en. Det er den, min ven, han hele tiden... Altså forleden, 4 dage siden, jeg lover dig. Jeg kan vise dig det. Han sendte mig et screenshot, og han havde sådan der... Han så har hørt den. Jeg tænkte bare, jeg ser. Yeah. For jeg bringer det til gaden til familie og venner. Koncentreret om mit arm, mens jeg smiler til fjender. De kan tage det jeg har, men de ender i fælden. Drømmer kun om mere bil, men de finder mig sjældent. For jeg bringer det til gaden til familie og venner. Koncentreret om mit arm, mens jeg smiler til fjender. Stadig kan gives på min ben, kan tog det tog for min penge. Jeg baller mig på med min slang, svin mit show gør din ting. Forvrænger dit syn, vi betaler for drenge i byen. Kun du bare træk på dit bryn, jeg moonshine er de grøn. Der er 3 regler op med hand from business. Haters er som groupies, for de er alle sammen bitches. Søn er dødens fætter, og det fatter jeg nu. Så jeg er travlt med at skaffe, hvad min datter skal bruge. Min slægt er for længe, jeg må gå efter de penge. Jeg tror på dem, der blev hængende, fordi jeg kæmper for drengene. Fra jeg signede til glasset, var tømt og drømmen den blindet. Fra jeg skålede for kontrakten til at drække mig i hegnet. Vi kaldes graven, og det charger mit ego. Så fuck optioner, helt min egen, ligesom Barbo med Lego. Som Hugge fortæller jo, jeg kan smile til mine fjender. Så længe sværet, der kan fælde dem ved hvile i mine hænder. Det jeg har, men de ender i fælden. Drømmer kun om mere bil, men de finder mig sjældent. For jeg bringer det til gaden til familie og venner. Koncentreret om mit arm, mens jeg smiler til fjender. Det jeg har, men de ender i fælden. Drømmer kun om mere bil, men de finder mig sjældent. For jeg bringer det til gaden til familie og venner. Koncentreret om mit arm, mens jeg smiler til fjender.
Hugget op med mor for kaliber, som made it 2 på en beaver. Jeg ved, de hoes, de kan lide mig. Ikke brug for klog på en striber. Fuck papir på mit talent, det jeg kender ind i hovedet på mig. Og der er så få grunde til at stole på mig. Dum på den danske gin, når vi rundt i det land igen. Banner fører mannequin, så får champagne ind. Tanker betændt, det kendt jeg, wow. Det virker bekendt, det kan skænke i min kop. Der er adrenalin, der går pumpe i den ven, men jeg ligner kokain på den scene. For folk, de klapper til der røn, så gabber der shot til mamma, kom til pappa, det går voldsomt fremad. Så mange billige bitches, sig det pis, de kalder rap, men den vaskeægte hater, der går med mig hjem i nat. Og salgstal ikke noget, der styrer mit smil. Skyder video på et cam, der er dyre end din bil. Og du vil spille i hele landet, Kælling Sparta. Jeg gør det på den halve tid, det tager dig. Det jeg holder, men de ender i fælden. Drømmer kun om mere bil, men de finder mig sjældent. For jeg bringer det til gaden, til familie og venner. Koncentreret om mit arm, mens jeg smiler til fjender. Det jeg holder, men de ender i fælden. Drømmer kun om mere bil, men de finder mig sjældent. For jeg bringer det til gaden, til familie og venner. Koncentreret om mit arm, mens jeg smiler til fjender. Jeg så du smile, hvad du pigge på dagen. Men ingen er uden riser i lakken. Jeg snakker kun om sponsorfri, bare så du vil have det. Du får ikke jobs ind på Vega eller klubben af det. Jeg så du smile, hvad du pigge på dagen. Men ingen er uden riser i lakken. Jeg snakker kun om sponsorfri, bare så du vil have det. Du får ikke jobs ind på Vega eller klubben af det. Det jeg holder, men de ender i fælden. Drømmer kun om mere bil, men de finder mig sjældent. For jeg bringer det til gaden, til familie og venner. Koncentreret om mit arm, mens jeg smiler til fjender. Det jeg holder, men de ender i fælden. Drømmer kun om mere bil, men de finder mig sjældent. For jeg bringer det til gaden, til familie og venner. Koncentreret om mit arm, mens jeg smiler til fjender. Yeah, det var så 4 Pro featuring Mr. Mo. Og jeg har for nylig set Peter, som 4 Pro hedder i virkeligheden, ligesom mig. Jeg har set hans, på det her tidspunkt, hvad skal jeg gætte på, 7-årige søn synge omkvædet på et show til Smiler til fjender. Det lød for sindssygt. Det lød for grineren. Skud ud til Mason. Det var fedt. Skud ud til dem begge to. Hvad hedder det? Holder han stadig det der Dickies Jams? Ja, det gør han. 1 gang om året. Okay. Sidste år, der var det i Byhaven, og året før var det på, Halmtorvet på Vesterbro. Det er sådan skiftet lidt rundt med, hvor det har været, men jeg tror bare, traditionen med Dickies Jam er egentlig bare, at hvert år, så holder de en gratis eftermiddag, hvor det skal ikke koste noget at komme ind. Det er bare hygge, og de næsten alle artisterne spiller også gratis og sådan noget, så det er bare sådan en god, fed jam eftermiddag. Gratis. Ja, jeg kan også svare. Og det har faktisk skiftet navn fra Dickies Jam til Southie Jam. Ja, det plejede jo at være sådan et samarbejde med Dickies, men jeg tror, det er lidt løbet ud i sandet på en eller anden måde. Så nu kalder de det bare Southie Jam i stedet. Shit, man. Jeg er altid forsinket. Jeg har lige fået mig et Dickies-sæt og tænkt, damn, nu kan jeg komme med til det. Men, jeg har aldrig dyrket Dickies så meget, men jeg tror også, det er det der med, at Peter 4 Pro er så stor West Coast 90'er hip-hop-fan, hvor det hele jo bare var Dickies suits, ikke? Altså, jeg er så West Coast, og du hedder stadig PDB Easy. Altså, det er så sygt nok. Men, har du noget, du vil spørge? Ja, for jeg er jo så heldig, at jeg skal til PDB-koncert næste år. Er det i januar? Ja, 25. januar. Det kan du tro. Der er sørme en, der har givet mig en billet. Det er dejligt, mand. Og så tænker jeg, det kunne jo være, når man kender dig sådan lidt nu, at man kunne komme backstage. Who knows? Det kan godt Men jeg glæder mig rigtig meget til en PDB-koncert i Vega. Yeah. Takket være Ricky Riggs. Yeah. Men vi skal til at slutte af med PDB, eller? Jeg tænker, han har nok at sige til, at han skal spille i aften, og altså, vi har en det god, er vi også nødt til at respektere. Ja, og hvad tid er det, du skal spille der? I aften? Ja. Jeg går på klokken 20 og spiller en halv time, og så går Nars på klokken 21. Så kom tidligt, hvis du også lige vil tjekke os. Forhåbentlig sætte stemningen op til at være klar I til... KB-hallen, hørte I det? Præcis. Der er vist, så vidt vi kunne forstå, da vi kiggede stadig billetter, ikke? Jo. Ja. Og det siger betyder også, der er stadig masser af billetter. Så skynd jer lidt. PDB i aften til opvarmning for Nars. Er der noget, du har tænkt på, du måske vil sige derude til folk, til Christiania, dem der sidder og lytter med?
Jamen, ikke andet end, at jeg håber, at alle får en helt fantastisk weekend. Det gør jeg virkelig. Og så må jeg jo beklage meget, at 2024 blev det første år for mig i 12-14 år, hvor jeg ikke har udgivet et album. Men det er altså fordi, der i starten af næste år kommer et meget stort projekt ud for mig, som jeg håber så kan kompensere for, at jeg har været så slendrian ikke at udgive noget i 24. Nå, men så tænker jeg, så kan vi jo altid invitere dig igen, hvis vi må. Jeg vil elske at kigge forbi. Det er dejligt. Tusind tak for det, at du gad at komme forbi i dag. Tak fordi jeg måtte. måtte. Alt held og lykke i aften. Tusind tak. Det skal nok blive godt. Yay! Og nu skal vi høre PDB med 100, part 7. Som han faktisk udgav sidst, han var her. Ja, det er sgu da rigtigt, mand. Så det var sindssygt. Det er 4 måneder siden, du har været her. Ifølge the release track her. Så here we go, PDB 100, part 7. Vi. Tak for i dag, Ped. Tak for det. Yeah. Okay. Hey. Hvem kan pille pæden ned fra scenen? Ikke nogen. Skulle du mene noget andet, så siger jeg tak for info. Cool story, bro, men vi tror ikke helt på lingoen. Hvis det blev hårdt, da de hørte okay på introen. Folk flasher, jo, de elsker pokaler. Low key, you know me, tager til fest i sandaler. Snakker om beef, men de skal ændre de vaner. Møder os og går fra karne, hvor de er til veganer. I børnehaven greb jeg staven og kyssede pædagogen. Jeg var manden siden dag 1, så jeg løber ikke fra nogen. Født min egen stil uden fødselsdepression, så den vokser ligesom bryster, der er støbt i silikon. De troede Pede havde lort i bagagen, indtil pladen var på gaden ligesom stueetagen. Jeg betaler mine duer for saten, bringer floden som om at vi skulle have stuet spinaten. Folk spørger hvordan man bliver så stor i munden, og der er en giftig grund, men uden prøver fra jordbunden. Så kunne jeg ende med så mange tekster i rodeskuffen, fordi jeg ikke troede jeg kunne blive rapper, når jeg klodede på dem. Nej, smager gryderetten til imposter syndrom, som om jeg snyder i et spil. Svær at sluge sandhed, mens du tykker på en pille, men hvis vi ringer efter backup, så fylder vi det hele. 4-0, men det rører mig ikke engang. Ingen udløbsdato, musik er ikke et børnearrangement. En kamp der fører sig frem, når de spørger om han er varm. Men stil mig på din dørkarm, og der bjørnealarm. Har fået 1000 gode råd af dygtige mennesker. Det eneste der nogensinde virkede var bare spytte tekster. Gå op i håndværk til der blå blink, nød raketter og fyldte bødehæfter, som alt det andet følge efter. Ingen trofæer er udstoppet. Jeg knokler til at smadre, ved godt at jeg selv er udenom det. Ved ikke hvor længe folk har brug for det, men 7 ud af 11 shows på min tur i år var udsolgte. Tag fejl, alle kan rappe, men jeg har gjort det siden med smule smøger fra de baltiske lande. En skraldet form Modeo havde plads til en palle, og har jeg lært noget af det, dem der mangler passion vil falde. For de kommer og de går igen, det sort snak. Efterlader spor snart som cirkler en kornmark. Alvefest med idiotfart, stabel i en stor stak. Husk der er en modpart, Salieri og Mozart. Jeg ser mange stakler håbe på en slags mirakler. Lægge horoskoper og snakke med folk i præstedragter. Ved ikke at vi alle sammen beder til de samme magter. Alias fordom kan I smide i affaldsskakter. En kvinde skrev at musikken fik en tænder i gang. Men bestemte sang gav en lyst til at give mig et kæmpe kram. Vil gerne lave glade tune til at holde festen i gang. Men fælles sang kan være svært når melankolien vælter frem. Havde så travlt at jeg glemte mine rigtige venner. Giv mig verdens største knude i maven når jeg ikke bliver inviteret længere. Lad mig afreagere. Tror jeg er travlt fordi jeg er bange for hvilken følelse jeg har den dag jeg ikke har travlt mere. Og det er et billede du kan smide i en ramme. En hissig tanke der larmer som blev du bidt af en slange. Forvirret og bange men raseriet er det samme. Jeg sipper whisky og kaffe når folk er knivene fremme. Jeg steger i ovnen når vi leger med sprogene og trækker i tårn.